Jeg gider ikke have lov at sige. Eller game. Du skal ikke game! Du har lektier fra din mor. Mor, altså, jeg har altså lavet min lektier, ikke? Okay. Ja, for helvede. Husk det Kan nu. du bare få af, mor? Dobbeltplads kostyme. Okay, you lead the way. Okay, let's hurry. Faruk! Hvad er det, du laver her? Jeg laver ikke Du skal følge med i undervisningen. Jeg gider det ikke. Det er ikke første gang. Det gjorde jeg. Faruk, op på kontoret. Nej. Så Faruk, så er vi her på kontoret igen. Ja. Ja, altså kan du ikke bare lave dine lektier og følge med i undervisningen? Det er så kedeligt. Jeg tror ikke, det er det, der er galt. Jeg tror egentlig, det er fordi, du bruger ikke tiden på lektierne, som du skulle derhjemme. Er det spilleriet? Hvad er det, der gør du ikke? For at lave dine lektier. Det er bare røvkedeligt. Det er lektier, det skal laves i timen. Men der er andre folk, der heller ikke laver lektier. Det betyder ikke, at du ikke skal, vel? Jo. Jeg bliver nok nødt til at snakke med dine forældre. Nej, ikke min mor. Det er nødt til. Alt andet. Det kan ikke fortsætte sådan. Hvorfor ikke? Det er jo ikke første gang, at du kommer på kontoret. Altså det er jo næsten hver uge det her, ikke? Jeg bliver nok nødt til at snakke med forældre, Jeg prøver virkelig. det er ikke godt nok. Altså nu, du skal lave din lektier. Og det skal ikke fortsætte sådan her. Jeg bliver nødt til at snakke med min mor. Nej, ikke min mor. Jo. Nej, lærer! Så Faruk, vi slukker jer! Nej!